Alex, velkommen tilbage til vores Sky Factory 4-serie her. Jeg har plantet nogle af de her corn seeds her. Jeg har brugt vandkanden, så vi kan få en masse af dem hurtigt. Så jeg har allerede en hel del af dem, men jeg vil bare lige vise jer, hvordan de ser ud. Jeg ved ikke, om I kan huske sidste gang, vi fik nogle af de her seeds. Så nu har jeg en masse af dem. Sådan. Kom alle sammen i min lomme. Fordi dem kan vi nemlig bruge over hos ham her. Herinde, der kan vi købe en masse ting for de her, hvis vi prøver at sige usage på den her, så kan vi købe chicken seeds, cow, donkey, horse, llama, mushroom, ocelots, parrot, pig, polar bear, rabbits og sheep, og en villager, wolf og en penguin. Jeg vil også prøve at købe en penguin, se hvad det er for noget. Hvor er de henne der? Og så se om vi kan finde en penguin hernede et eller andet sted. Vi kan også købe alle mulige andre ting, men jeg vil lige se, hvad nogle af de her ting. Den der, kan vi vide, hvad det er? Grow some grass. Okay. Så skal vi lige putte dem her herinde i. Corn seeds. Og dem her, dem har jeg i hænderne, fordi jeg har været i gang med at multiplicere mine dyr herovre. Og faktisk, så skal vi se, om vi kan få lavet de her to bacon og donut saplings, som noget af det sidste, vi mangler. Men der var en bestemt hakke her, jeg vil prøve at lave. Den hedder en party-ting. Og vi skal bruge Reinforced Obsidian Ingots. Og det gør vi ved at få... Hvordan får vi fat i det her? Reinforced Obsidian. Iron Bars og det der, så får vi Reinforced Obsidian Ingots. Og det kunne vi så smelte. Og hvad kan vi så bruge det til? Så kan vi lave de der ingots, som vi skulle bruge til at lave den der. Okay, så vi skal også bruge noget jern. Lad os tage noget af det der, og noget obsidian, som vi har her. Og så lad os prøve at se, hvis vi laver dem her om sådan. Roots. Og så skulle vi bruge det her. To af dem. Lad os prøve at lave fire. Og så smelte dem. Var det ikke det, vi skulle? Jo, og så kan vi vist lave dem om til det andet der. Så lad os bare smide det her derind. I mellemtiden... Nej, jeg skal faktisk bruge den til... der står en gris deroppe, der er stukket lidt af. Den vil jeg godt lave. Jeg var også godt i gang med at lave noget med at lave emeralds. Og jeg ved... Eller jeg ved ikke, om man kan i den her modpack. Men hvis vi køber en villager og smider ham ned i det her smeltery, så burde han blive lavet om til emeralds. Fordi for at komme i gang... For at komme i gang med at lave emeralds her, så skal vi bruge en cast. Den her cast her. Gem cast. Og der skal vi simpelthen hælde den ud over en emerald, og det er den eneste måde at få den på. Fordi heroppe, det er lidt typisk i modded Minecraft, så er det sådan en rabbit hole, man skal ned igennem her. Dem herinde, der har vi alt det her resin her. Det kan jeg smelte. Her, så får vi diamond molten resin. Og det kan vi så bruge til at... Det kan vi... Hvordan var det nu, vi gjorde? Man kan hælde det ud på en eller anden måde. Altså, jeg kan hælde det ud, og så får jeg diamonds her. Men jeg skal simpelthen bruge en gemcast. Jeg kan også hælde det ud direkte. Det kan være, vi skal prøve det. Lad os prøve at tage noget af det her med, og se om vi kan lave diamond blocks. Det kunne være lidt cool. Jeg ved ikke, om vi skal bruge diamond til en hel masse, men det er altid rart at have. Okay. Så bliver det der, det bliver løbet ud nu. Så lad os prøve at se, kan vi smide det der herinde i? Det kan vi vist godt. Har vi nogle af de der? Ja, nu har vi nogle af de der reinforced. Så skal vi have det der ud. Og så skal vi have den der party. Den her. Og så skal vi have to pinde. Hvor mange fik vi der? Fik vi en stak? Der er vist rigeligt. Boop. Den her. Og den er rigtig hurtig. Jeg vil se, at vi kigger på den hernede. Durability 6000. Right click for a surprise. Jeg ved godt, hvad den surprise det er. Det er en, boop, en kage. Men prøv at se, hvad det gør med min durability. Det tager næsten 1000 durability at generere en kage, så det kommer vi ikke til at gøre. Men den gør også 11 attack damage. Så det var den, jeg ville. Jeg skulle bruge en eller anden form for våben. Så den kan lige så godt slå to proter med et tryk, og så lave en og så lave sådan en her. Lad os prøve at koge dem. Hvordan går det herover? Okay, det der, det løber ud. Det der, det kommer ikke til at kunne løbe ud.
en blok og så også mange gems. Okay, den er stadig ved at hælde det der ud. Lad os så prøve at se, så får vi den her. Den kan vi så putte ind i den her maskine, hvis jeg forstår rigtigt, og så kan vi hoppe på den. Så skal vi stå i midten, når vi gør det. Sådan, så får vi nemlig bacon. Og det er det, vi skal bruge til at lave... Jeg skal lige nulstille den der. Det er derfor, jeg satte et håndtag der. Vi skal bruge de der bacon til at lave den der bacon sapling. Okay? Så bacon sapling. Den her. Tre af dem, en sukker og en apple sapling. Apple sapling skulle jeg have herover. Sådan. Og sukker. Så vi tager en af dem her. Sådan, tror jeg fik den. Yep. Sådan. Og så lad os lave den der. Okay, den har været længe undervejs. Og så mangler vi bare den her donut sapling. Hvordan laver vi så den? Donut sapling. Der skal vi have donuts. Og donut, det er cooked dough. Og cooked dough, det er bare dough, der er cooked. Så skal vi have en spand vand og noget... Og noget wheat. Det har jeg en hel masse af herinde. Jeg har det faktisk i lommen her. Okay, så lad os prøve at tage en spand vand. Og se, om vi kan lave det her. Så det var sådan her, ikke? Og så en spand vand. Boop. Og så får vi det her. Hvor mange af dem her skal vi bruge? Den koster... Vi får 4, okay. Så det her, det er nok. Så lad os prøve at koge det der dough. Og når det er kogt, så kan vi lave 4 donuts. Og så med en sugar og en apple sapling igen, kan vi lave det sidste der. Okay, så tager jeg en mere af dem her. Hvor røg den hen? Nå, jeg har den i lommen. Okay. Lad os bare tage det der ud. Det skal vi ikke bruge mere. Vi skal bruge sukker. Vi skal bruge en apple sapling. Jeg ved egentlig, det er godt, hvad jeg skal prøve at plante en af dem der deroppe. Jeg kan ikke huske, om jeg har plantet noget nyt siden sidst. Blue slime. Jeg fik sat blue slime op her, så nu får vi en masse af det herinde. Så kan vi lave nogle ting. Det tror jeg ikke. Der var den der mineral der. Og mineral, det skal vi faktisk bruge på så her. Det skal vi bruge i Mesolytic Infuser for at lave Flux Crystals. Og dem skal vi bruge for at komme ind i ME-halløjsa. ME-systemet og alt det der Applied Energistics. Whee! Så lad os prøve at se, om dem her de er færdige. Vi mangler 3 mere. Vi kan lige gå over og fodre dem herovre. Vi skal også vi skal plante den der... hvad hedder den? Penguin der. Lad os prøve at tage en af dem her. Undskyld. Bare prøve at plante den herinde nemlig. Sådan. Bare plant den. Ej, så jogger vi måske på den. Lad os gøre den her. Sådan. Og så har vi en penguin. Og så har vi den her. Aha. Kom så. Kom, lille pingvin. Kan jeg ikke? Jo, lidt kan jeg hjælpe. 28%. 42. Ah, var den nuttet. Lad os lige fodre nogle af dem her imens. Jeg har ikke puttet den der... Hov, jeg skal ikke spise dem. Jeg har ikke puttet dirt ind til den der gris, den der stengris derinde. Fordi jeg har ikke brug for cobblestone. Jeg får simpelthen så meget cobblestone allerede, så... Men det er smart nok, at man kan gøre det. Så lad os prøve at gå herover og fodre nogle af dem her. Lad os faktisk lige gå derind. Og så skal vi lige af med ham der. Sådan. Og så skal vi have alle de her æg her, fordi når vi skal til at skifte dimensioner og sådan noget, så skal vi lave alt sammen, der skal laves ud af kage. Så vi skal faktisk bruge en masse æg til at lave alle de her kager. Sådan. Det må være godt nok. Lad os komme ud igen. Og den sidste, det er... Det er wheat. Lad os lige gå herind. Okay. Og så breed nogle flere af dem her. Ej, hvor de larmer. Okay, lad os komme ud herfra igen. Luk mig ud. Hov, nej. Åh, næs. Ja, så det er jo, det er jo ulempen ved den der... Jeg ser nu, den allerede nede på 4.800. Nå, men vi må komme tilbage til den der. Jeg vil også se, om mine donuts de er færdige. Så vi kan lave den sidste... Den sidste sapling. Det vil være fedt. Okay. Så burde vi kunne lave den her nu. Nej, vi skal lige lave donuts først. Sådan. Boop. Og så har vi den sidste sapling. Og så er vi simpelthen helt færdige her. You win!
Complete all the advancement on the page. Nu er vi klaret bane, eller side 1 er færdig her. Så tror jeg faktisk, at jeg vil i gang med noget energi snart. Fordi hvis vi skal ind i nogle af de andre dimensioner, så får vi brug for en jetpack. Fordi ligesom den her dimension, så er der ikke nogen, der er ikke noget jord nogen steder. Du kan ikke gå fra et sted til et andet. Så, men nu vil jeg lige, nu har vi de her to saplings her, så må jeg gå derop og plante. Det vil sige, at jeg skal lave nogle flere af de der hopping tingeling og sådan noget. Det vil jeg lige gøre, så er jeg tilbage. Den her lille pingvin er blevet voksen. Hej med dig. Growing wattles. Er der en mere på græsset? Kan du lige prøve at gå lidt væk, så jeg kan se. Nej, der er ikke flere, så vi fik ikke en ekstra seed. Hvad er du, og hvad kan du, udover at gå rundt og være nuttet? Kan jeg højklikke på dig? Nej. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle med den her pingvin. Det er jo en del af en quest, så jeg skulle have den alligevel. Så, men nu har vi i hvert fald en. Ja, hej. Så kan du få lov til at gå rundt herinde og snakke med dyrene. Lille pingu, eller hvad vi skal kalde den, det ved jeg ikke. Lad os se, jeg har prøvet at smide en masse af de her diamanter herinde i, og jeg kan se, jeg kan gøre det her. Hvad så, diamanter? Fedt. Okay. Så, det var fedt, at jeg kunne finde ud af, at jeg kunne faktisk bruge de der diamantting deroppe. Jeg kunne ellers ikke bruge dem til at craft diamanter, men så kan jeg gøre det på den her måde. Det er rigtig fedt. Men det kunne også være fedt at kunne hælde dem ud en af gangen, fordi herinde, der får vi det her med, at du får nuggets og millibuckets og alt sådan noget. Og det er rigtig irriterende, at nogle gange, så sidder der nogle ting fast derinde. Det er træls. Så jeg kunne godt tænke mig at lave sådan en gemcast. Og det skal vi have emeralds for. Men måske der er nogen i Nether, det ved jeg ikke. Men for at komme til Nether, så skal vi lave en Nether Cake. Og der skal vi have en almindelig kage, og så obsidian rundt om. Men det er meget vigtigt, at vi laver en Overworld Cake her også. Med en eller anden form for sapling rundt om. Så vi skal til at lave nogle kager, det vil sige, at jeg skal til at lave nogle spande. Det bliver vi nødt til. Hvor er hjernen den her? Fordi vi skal bruge en masse spande mælk til at lave det her. Så 15, og vi skal bruge 3 til hver, det er godt nok. Så skal vi hen og misbruge en ko herhen. Det lyder forkert, men I ved nok, hvad jeg mener. At vi er nødt til at tage masser af mælk. Har jeg plads? Ja, jeg burde have plads i min inventory. Sådan. Tak for det, her ko. Fru ko selvfølgelig, når du giver mælk. Lad os lige tage noget af det her. Alle de her æg, dem skal vi bruge til kagerne. Desværre så kan vi ikke bruge dem her. Den her hakken sætter ned. Så, du, bliv derinde, lille ven. Du skal ikke med ud. Så nu har vi masser af mælk. Og så skal vi have, wheat. Det har vi her. Jeg trykker på midterste musiknap for at sortere herinde. Hvad er det mere, vi skal bruge en kage? Vi skal bruge en masse sukker. Okay, så lad os se, om vi kan få noget af det. Hov, det var ikke meningen. Sådan. Og plant noget af det igen. Mistede jeg noget? Det gør jeg sikkert. Det gør ikke noget. Jeg har masser af en kasse eller andet sted. Nu har jeg i hvert fald noget sukker, vi kan lave her. Boop. Og så kan vi begynde at lave kager. Vi skal bruge en del af dem. Og de stacker ikke. Okay, det er jo fantastisk. Vi burde kunne lave 5, hvis jeg har sukker nok. Det havde jeg lige nøjagtigt. Okay. Og nu har vi en masse tomme spande. Hvor røg de hen? Nå, de røg derovre en eller anden grund. Okay. Men nu har vi de her kager her. De kan komme den her, fordi den kasse her, den bliver tilgået af det her crafting table. Så kommer jeg ikke til at sætte dem på jorden ved et tilfælde. Så skal vi lave en nether cake, så vi kan komme til nether. Og meget vigtigt, vi laver en overworld cake. Så der skal vi lige have nogle saplings. Lad os op og rende op og hente en eller anden sapling. Birch har vi 42 af dem. Dark oak 62. 48. Prøv lige at vente, jeg havde en masse almindelige herovre i den her. Og vi bare tager de her oak saplings, de er nemme nok at skaffe. Sådan. Jeg tror, vi skal lave en hver gang, vi skal tilbage fra en anden dimension. Så jeg tror, det er vigtigt, at vi laver den her. Okay. Væk med den der. En spand vand, det er sådan set ligegyldigt, den kan vi ikke bruge derinde alligevel. Put de der spande væk. 7 æg, de lige går herover. Hvor skal vi stille kagerne hen? Måske derovre ved siden af den anden kage. Æg og sukker, og vi kan prøve noget af det her mad, vi ikke skal bruge lige nu. Cobblestone, det er måske meget rart at tage med derind. Det der skal vi i hvert fald heller ikke have med. Sådan. Nu står min hund og krasser på døren. Jeg tror, jeg vil have noget af det her hen med. For en sikkerheds skyld. Du ved aldrig, hvad du får brug for derinde.
Og jeg har kun den her, men den, jeg siger, den gør 11 attack damage, så jeg tror, det burde være nok. Lad os prøve at stille kagen. Jeg ved ikke, om vi kan samle den op igen. Ellers så må vi lave en ny. Den var ikke så svær at lave. Så lad os prøve at stille den der. Jeg er lidt nervøs, faktisk. Og så højreklik på den. Lad os se, hvad der sker. Hallo? Hernede der. Når den skal generere det hele derinde. Det er derfor, det tager lidt tid. Oh, please, ikke crash. Den crashede tidligere. Jeg prøvede i min testverden, hvordan de her kager de fungerede. Og der crashede min... selve Minecraft, så det håber jeg ikke sker den her gang. Kom nu, det tager lang tid det her. Loading terrain. Betyder det, at den er færdig med at generere det, eller hvad? Ja. Neither here nor there. Given overworld cake. Og den gav mig en, da jeg kom herind. Okay. Så jeg havde ikke behøvet at crafte en. Det vidste jeg ikke. Se, det står dernede. Give an overworld cake. Okay. Se, en syret nether. Der er noget quartz deroppe. Det får man nok brug for. Det var godt, jeg tog nogle blokke med herind. Hvilken vej skal vi gå? Vi skal nok gå derover. Det er nok det nemmeste. Jeg ved ikke, om vi kan... Om den her... I det andet, hver gang du går ind i det andet, så bliver den der platform, du kommer ind på, den bliver genereret hver eneste gang. Det er derfor, hvis du går ind i det andet, så må du aldrig bygge noget på den platform, du kommer ind på. Hallo? Jeg har ingen armer. Det kan godt være, at jeg skulle lave noget armer. Bare noget diamantarmer måske. Og jeg burde nok også snart gå i gang med at lave noget enchanting, og så vi kan få nogle bedre ting. Jeg græder rundt her i... Oh, no. No. Okay, lad os få noget af det her, og måske komme ud igen. Se mig ikke. Hvor blev han af? Han er derovre. Jeg vil se, om der er andre ores herinde. Der burde være ardite, og... Okay. Ej, ikke fall damage også. Næh. Nej, okay. Panikrum. Der er noget her. Kobold. Ja, kobold og arter. Kan jeg mine det her? Det kunne jeg godt. Hold da op. 33 af dem. Okay, lad os straks komme ud herfra. Okay, vi skal have noget armor på. Inden vi går derind igen. Det var pænt stressende alligevel. Godeste. Okay, spis. Vi skulle i hvert fald... Jeg har set, det var den der... Travel to the Nether and mine kobolds. Okay. Use the industrial for going laser drills required. Det var så ikke nødvendigt. Så skal vi også bare finde noget arbejde. Så kan vi nemlig lave manualen. Place a water in the Nether using the bucket. Then place a boat on the water. Profit. Okay. Exterminate the wither. Okay. Twilight, ja, der har vi ikke været inde endnu. Men nu vil vi i hvert fald gå til The Nether. Godt. Og vi fik noget af det her, det her kobold over, det var også rigtig godt. Puha, det var stressende at være derinde. Jeg skal i hvert fald have lavet noget armor, og måske også et enchantment table. Jeg tror lige, at jeg vil lige forberede lidt mere. Og heal op og få orden i min inventory og sådan noget. Så jeg tilbage lige om lidt. Okay, lad os se, om vi kan komme lidt videre med det her. Så vi skal starte med at lave noget papir. Og så skal vi lave en bog. Sådan, den skal derop. Så skal vi have to diamanter. Jeg kan lave det tilbage til papir. Men jeg mister godt nok en af dem, men okay. Så hvis man finder en masse bøger, og man ikke har noget papir, så kan man nok lave det om til det. Sådan. Nu er det sådan 1.13.2 det her, så jeg ved faktisk helt, hvordan enchantment fungerer i den her. Nu stiller vi det lige der. Okay, det er det samme. Så vi skal bare have... Hallo? Hvorfor får den ikke... Hvorfor... Prøv lige at vente. Der stod et eller andet sted, jeg skulle lave et enchantment table. Hvor var det henne? Her.
Craft an enchantment table. Craft the entire glitch infused armor. Hvordan enchanter man ting i den her? Det kan jeg måske ikke. Kan jeg heller ikke enchant den der? Nej. Nå. Jamen, så må vi gå derind uden så må vi gå derind uden enchantments. Det var da ærgerligt, det troede jeg kunne. Lad os lige se, vi skal have den her herover igen. Jeg vil lige kigge derind igen, fordi jeg vil lige se, om vi kan finde noget, men det duer ikke uden uden armor på, fordi jeg døde stort set af blikken. Nu kan vi prøve at sætte en vandspand derinde. Og så sagde den, at vi skulle lave en boat også, tror jeg nok, den sagde. Så lad os prøve at se, hvad det handler om. Okay, og så prøve at gå derind igen. Lad os se, hvad der så sker. Jeg tror, jeg skal lave den her bredere. Godste. Nej. Nej, det går ikke så godt på min hold. Lad være med det. Okay. Hvor var den der kage henne? Den var deroppe. Lad os lige komme herop til den her. Og så var der et hul hernede. Lad os prøve at sætte vand. Der. Se hvad der sker. Okay. Hell of a boat ride. Jeg kan putte vand i nether. Okay, hvad var pointen i det? Og hvor var det henne? Det var herhenne. Jeg ved ikke, hvorfor vi skulle gøre det, men det skulle vi, kan jeg samle op igen. Det kunne jeg. Okay. Det var meget mystisk, synes jeg. Men lad os prøve at gå ud og se, om vi kan klare ham herude. Nu har vi i hvert fald en lille smule armor. Jeg har ikke nogen bue og pil. Det kan godt være, jeg skulle se, om jeg kunne skaffe det på en eller anden måde. Det kan også være, at det er mere sundt at, at gå ned i det der fortress dernede. Jeg synes, jeg så et fortress lige dernede. Hvor er du henne? Oh, hvad er det der? Der gik et eller andet der. What the? No! Hvad? Er du? Hold op! Hvem? Hvad? Nej. Jeg ved ikke, hvad der sker, jeg løber væk. Det lyder som om, der har en laserpistol og skyder efter mig. Hvad er det? Nej, kom væk. Nej. Optimus Prime? Og Gertie. Hvem er Gertie? Den der nede hedder Gertie. Gør den ikke? Au! Hold op! Så skal jeg læse ting efter mig. Hvad fik jeg? Android arm. Okay, så det er androids. Det var godt, at vi fik lavet armer her, hva'? Jeg er lidt stresset lige nu, må jeg indrømme. Hvad kan vi bruge den der til? Rogue Android Data Model. Android Station. Hvad er det fra? Matter Overdrive Legacy Edition. Ingen anelse om, hvad det er. Hvis I ved noget om det, så må I gerne give mig besked. Okay. Vi fik ikke nogen Blaze Rod. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge dem. Jeg skal garanteret bruge dem på et tidspunkt. Du plejer altid at skulle bruge Blaze. Og jeg tror, hvis vi skal... Vi skal nok også bruge noget Glowstone. Hold op i det her. Det ser underligt ud herinde. Der er en blaze mere der, så kom op til ham. Det kan være, han dropper noget. Ingenting. Virkelig? Ingenting overhovedet. Jeg kan ikke lave looting. Hvordan... Prøv lige vent. Hvordan får jeg en looting-bog? Det fortæller den mig ikke. Anvil. Den fortæller mig ikke, hvordan jeg skaffer bogen. Det vil sige, at jeg kan ikke bruge en enchantment table. Okay. Enchant table. Enchant table. Hvad kan jeg bruge det til? Kan jeg bruge det til noget? Also for the sea. Powered diamond anvil. Repair anything using energy. Powered enchanter. Add enchantment using experience fluid and energy. Det siger mig ingenting. Enchanting tables cannot exceed 30 levels. Some enchantments may only show up past level 30. Jeg har endda XP, så det er ikke fordi, at det ikke var derfor, jeg kunne få lov til at enchant, fordi jeg ikke havde XP. Det har jeg. Jeg forstår ikke, hvad der sker. Hvorfor jeg ikke kunne få lov til at enchant noget som helst? Undskyld. Okay, jeg kan ingenting se. Jeg vil se, om jeg kunne finde noget glowstone eller et eller andet heroppe.
Men det er ikke sikkert, at det er så nemt at finde. Eller måske noget mere quartz. Så vi kan få lavet nogle saplings og gro det derhjemme, i stedet for at skal herind og hente det i det her forfærdelige sted. Jeg kan ikke se noget som helst. Okay, lad os komme ned igen. Okay, hvor er min portal henne? Den var hernede et eller andet sted. Der er en mere af de der. Den hedder Dave. Hallo? Black Spike. Hold op. Hold op. Der er ikke nogen, der kan lide dig. Er det en... det er en Wither Skeleton. Nej. Jeg skal spise. Okay, der er ild i mig. Det er ikke så godt. Fik vi noget fra den der Wither Skeleton? Fik et stykke kul. Det var fantastisk. Kan du gå væk fra ham der? Jeg er så bange for at slå på den, så jeg fik mand. Spis! Nej. Spis! No! Okay, vi er nødt til at gå ind og se, om vi kan skaffe os ting. Hvor er min grave henne? Det kan være, jeg bliver nødt til at skaffe noget armor. Okay, jeg kan se en death-ting deroppe. Det kan være, at vi er nødt til at lave nyt armor for at komme ind her. Her er det, der er det andet. Det var Ardite, der var lige der. Det skal vi have. Der er en death lige deroppe, kan jeg se. Jeg skal op og hente mine ting. Så kan vi skaffe det der Ardite, så skal vi gå ud igen, hvis jeg overlever at komme op og hente det. Der er noget XP. Nej, I kan ikke se mig. Jeg er usynlig. Nej. Gå væk. Jeg har ikke... Hvor har mine ting? Hvor langt op gik jeg? Her. Jeg højreklikkede på den, og så fik jeg mine ting. Okay. Godt nok, og det hele er tilbage, som det var næsten. Okay, nu vil jeg ned og se, om jeg kan få fat i det der Ardite. Nope. Hvorfor dropper det? Her droppede han. Inferium Essence. Det var ikke, hvad jeg ledte efter. Hvor er vores ting? Den er der. Vi kom op herover, så det må være her et eller andet sted, det der Ardite. Hvor var det, vi så det henne? Hallo? Der er en Omega Man. Au! Hvem slår? Nope. Det her awesome, ham her. Og der kommer et Wither Skeleton. De slås. Fedt. Så vi kan få lidt ly her. Er der flere? Jeg fik ham. Jeg kan ikke lide at være herinde. Det er et farligt sted. Jeg ved ikke, hvorfor jeg løber herud. Der er ikke sikkerhed herude. Det er ikke herude, min kage er. Hvad fik jeg? Fik jeg Wither Dust? Okay. Jeg kan ikke lide Nether. Jeg har aldrig kunne lide Nether. Jeg håber, det bliver bedre med den nye update, der kommer nu her snart i 1.16. Væk med alt det her ild. Jeg kan ikke se noget som helst. Droppet her. Nu fik jeg en Blaze Rod i hvert fald. Okay. Jeg ved ikke, hvor min kage er henne. Og hvor det der Ardite, det var. Det er lige der. Lad os få det, mens vi... What the? Og der kommer en mere der. No. Jeg løber herud. Jeg ved ikke, hvorfor jeg føler mig i sikkerhed herude. Det kan være, at jeg skal sætte en kage herude, faktisk. Så jeg kan have lidt, bare en lille smule ro herude. Som om det ikke var forfærdeligt nok herinde i Nether. Og vi skal også have tag på det, fordi der er også gas. Jeg skal også have lavet med en eller anden form for ranged våben.
Jeg vil hen og have det der arbejde, der jeg er stadig. Du, tall dark stranger her. Okay, giv mig det. Oh, okay. Oh, nope. Ud herfra. Okay, det er stressende derinde alligevel. Godt, fik vi løst et eller andet? Vi skal nok en wither, så vi skal nok nogle flere af dem der. Hopper. Wooden hopper, dem vi vil lave på et andet tidspunkt. Farming. Craft og tinkers construct ting. Vi mangler også stadigvæk at lave nogle af de her saplings. Jeg har faktisk lavet en copper sapling. Se her, jeg har plantet en ny ting. Det fik jeg ikke vist jer. Hvor er den henne? Bacon. Blue slime. Acacia. Jungle. Jeg plantede kover et eller andet sted. Hvor plantede jeg kover henne? Blue. Donuts. Diamonds. Det var da underligt. Jeg er sikker på, at jeg lavede kover. Nå nej, jeg tror nok, jeg har lavet kover. Hold lige vent. Jeg fik lavet noget kover her, løjse. Ja, ja, okay. Og med det kan vi så lave en sapling, håber jeg. Ja, fordi jeg fik lavet kover ved at lave... Det her. Det var ikke så svært alligevel. Der skulle bare have red sand, og det får du ved at putte sand ned i rødt vand. Og rødt vand, det er bare vand med en rød farve i. Så jeg fik lavet noget kover, og så kan jeg lave en copper sapling og sådan noget. Det vil jeg arbejde på indtil næste gang. Vi fik noget weather dust, der kan vi bruge det til. Weather trap. Hvad er det? Unstable ender pearl, det lyder spændende. Dark sugar. Soul, jeg kan craft soul sand, okay. Weather dust block. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge noget af det her til. Dark utilities, okay. Godt, hov. Men det må være nok for i dag. Min distance, jeg kan ikke klare mere. Men nu kommer vi i hvert fald til Nether. Ubehageligt sted det er. Og vi fik en pingvin. Som jeg ikke ved, hvad vi skal bruge til. Men det var det. Godt. Pas rigtig godt på dig selv. Vi ses næste gang. Hej hej. Wee.